Jo, när det gäller det här med cancer clusters, anhopningar av cancersjukdomar runt kärnkraftverken, så finns det massor av exempel och massor av undersökningar från utlandet, men väldigt få undersökningar i Sverige. Martin Sandell fra Universitetet i Linköping har gjort et stort studie af de områder i Norge og Sverige, som fik det meste af nedfaldet fra Tjernobyl-ulykken. Og der er en påviset 800 ekstra cancerfald i Norge og Sverige i de områder, som det dræber. Men for nogle år tilbage, der var der mycket prat, når Barsebäck fortfarande var i gang, var der mycket prat om, at der var for mange cancerfald rundt Barsebäck, og de naboerne var bekymrede. Så fik vi rede på, at Barsebäck selv havde bestilt en undersøgning af dette her fra tumørregistret i Lund. På det tidspunkt var Birgitta Møller fra Miljøpartiet riksdagskandidat fra Helsingborg, og hun ringte til tumørregistret og bad om at få en kopi af den her rapport. Men det ville de ikke give hende, for de sagde, at det var Barsebäck, som havde bestilt den. Så vi skulle prate med Barsebäck om det. Jeg havde også lagt mærke til de her tidningsartikler om de her cancerfald. Så når jeg hørte fra Birgitte Møller, at de vægrede at lemne ud den, så ringte jeg op tumørregistret i Lund. Og der var det så tursamt, at chefen var inde der. Så jeg fik pratet med en sekretær, og så pressede jeg hende rigtig hårdt, og så sagde jeg, men det spiller ingen rolle, har du aldrig hørt om offentlighedsprincippen? Det her har været publiceret i tidningerne, jeg kræver at få en kopi af den, og det spiller ingen rolle, om jeg skal betale for den, eller hvad, men jeg skal have en kopi. Så gav hun med sig, og chefen var ikke der, så hun sagde, okay, om du kommer i eftermiddag inden klokken 5, så skal jeg printe ud en kopi. Først sagde hun, at hun vidste ikke, hvad rapporten var, eller sagde, slut dig. Det er ni, som har gjort sammenstilt undersøgningen, så det er klart, ni har den i jeres computer. Så det er bare at printe ud den ligesom. Nå, om vi kom inden klokken 5, så skulle vi få en kopi. Og jeg var i København, så jeg ringte til Lund, hvor tumørregistret ligger. Og sagde til Nina Hvidstrand, gammel folkekampagner og stifter af Miljøbiblioteket i Lund. Kan du kaste dig i en taxi og skynde dig op inden klokken 5? Og så skal du bare sige, at du har blevet lovet en kopi af den her rapport fra tumørregistret. Og hun fik tag i den og gjorde kopier til sig selv på Miljøbiblioteket. Så viser det sig, at trods at de er mygge objektive og neutrale institution, som ikke tager til øverordet eller siger noget, så det er overdrivet, så stod der, at det var signifikant flere cancerfald blandt de nærboende rundt Barsebäck, og det var mange olika cancersygdommer. Og den her liste, den viste jeg til Chris Busby, samme som har givet mig den her laptop. Videnskabsmand fra England, som er ekspert på statistik om sygdomsfald. Han er epidemiologist. Viser den til runden, og så bør jeg han at peke ud, hvilke som er typisk, altså strålings- for og sorgende cancertilfælde. Og signifikante resultater, som skiller sig fra, hvad man skulle forvente. Og det var altså blandt andet barnleukemi, der var det 5 gange så mange tilfælde, 5 gange så mange, som blev dræbt af cancer og barnleukemi, som det skulle være egentlig gennemsnittet i Sverige. Og det er et bevis på, at det er risikabelt at bo nære et kernkraftværk.